Jeg vil rigtig gerne dele med jer en fantastisk fornemmelse efter en uge, hvor man lander heroppe i Norditalien. Det er toppen af verden. Jeg synes, det er rigtig, rigtig svært at sige, hvad der har været bedst. Fordi det hele har bare været rigtig, rigtig godt. Det har været en super uge. Det er anden gang, jeg er hernede, og jeg kan kun anbefale, at man tager ned igen. Jeg har fået meget mere for pengene, end jeg egentlig havde regnet med. Jeg synes, da jeg læste beskrivelsen af den her rejse her, at det var lidt yoga, det var lidt rødvin, det var lidt oplevelse af den italienske kultur. Det har rejsen til fulde opfyldt de forventninger, jeg havde. Jeg har virkelig nydt den her uge. Det har været fantastisk med ro og naturen og bjergene, man ser. Og det er bare været så dejligt, og man får også brugt sig selv, fordi det hele er jo i smalle gader med store, kan man sige, store trapper eller høje trapper, og det yoga, vi har dyrket. Det er simpelthen været så dejligt beroligende, og man har fået brugt sig selv på alle kanter, og sanserne, de er blevet virkelig brugt til at nyde det dejlige italienske mad. Altså, det har været vidunderligt, altså med vin og så også at de lokale, de sidder på torvet og hilser hver eneste dag, og vores lille købmand, hvor vi får nærmest tømt med alt det, vi gerne ville have med. Så det har været en fantastisk uge.